Ja, velkommen. Velkommen her til Tivolis Jazzhus Sluk Efter, hvor vi bogstaveligt talt kom ind midt i musikken. I aften gælder det primært jazzen, og det vil det jo gøre den sidste mandag i hver måned. Vi plejer jo ikke at fejre fødselsdage i sådan nogle programmer her, men der er alligevel et jubilæum, som vi synes skal fejres. Vi har også en lille reportage om nogle af de initiativer, der er blevet gjort til at etablere et nyt kvalitetsjazzhus i København. Og til sidst i programmet, der har vi en helt anden musik. Vi har Bachs violinkoncert i A-mol. Og så har vi her på scenen fået besøg af en jazzkvintet, der om ganske kort tid skal på en 12-dages engagement i et stort internationalt berømt jazzhus. Velkommen til Page One.
Page One, og det vil sige Erik Ørum piano. Og vi har Thomas Blachman på trommer. Og det er Thomas Haas på tenorsaxofon. Det nye ansigt orkestret, det er Anders Bergkrans, der spiller trompet. Han kommer fra Malmø. Og bassisten i Page One, det er dig, Lennart Ginman. Og Lennart, lad mig allerførst ønske jer tillykke med jeres engagement. 2 gange 6 dage i Ronnie Scott i London, et stort kendt jazzhus, fra den 12. til den 24. februar. Hvordan er det egentlig kommet i stand? Det er jo enhver jazzmusikers drøm. Det er enhver jazzmusikers drøm, som du siger. Altså, vi sendte materiale over til Ronnie Scott, fordi det er en af de største jazzklubber i hele verden. Og der reagerede han så ikke på umiddelbart, men så en dag han spillede her, netop i Sluk Efter med sit eget orkester, der gik han så tværs over gaden i en pause, og vi spillede over i Skater, den nye bygning. Der hørte han så orkestret. Og senere, efter vi havde spillet færdigt, gik vi så herned, og så kom han selv hen, selveste Mr. Ronnie Scott, og henvendte sig til os og spurgte, om vi var interesseret i at spille i hans klub. Men det er også meningen, at I skal optage materiale til en live-LP. Jeres debut-LP var faktisk et live-album, Montmartre. Hvad skal der ske? Skal det være en plade, der bliver udsendt på et dansk pladeselskab, eller har I højere tanker? Altså, vi har absolut højere tanker, fordi vi har ikke truffet aftale med noget pladeselskab endnu. Og blandt andet har vi tænkt os at bruge vores tid i London til at løbe de store pladeselskaber på dørene. Fordi vi tager selv en lydmand med over og optager det i super kvalitet på det bedste udstyr, så vil vi så prøve at sælge båndet til et pladeselskab, og der skulle nok være en af de store, der er interesserede. Så vi tager dem op efter, vi starter med CBS, og så ser vi, hvem der bider på krogen. Jeg skulle til at spørge, hvem det var, der var i toppen. Ja, men der er masser, vi har tid om dagen til det, så det har vi tænkt os. I spiller udelukkende egne kompositioner, selvom I faktisk har rødder i bebop fra 50'erne og 60'erne. Hvorfor spiller I ikke for eksempel Charlie Parker-temaer? Det gør vi ikke, fordi at vi mener, at hvis man hører Page One i dag, så har det en helt egen stil og en helt egen lyd. Hvilket er meget unikt, kan man sige, på den danske jazzscene, fordi de fleste beskæftiger sig med at spille andres kompositioner, som du siger. Men vi har brugt meget tid på at arbejde med vores eget koncept, og vi er også i den helt unikke situation, at alle 5 skriver for orkestret. Hvordan ser du beboppen i 90'erne? Nu har vi andre eksempler på danske bebop-kvintetter, One of a Kind for eksempel. Hvordan ser det ud for beboppen i 90'erne? Ja, selvfølgelig. Vi har en spillestadskrise lige i øjeblikket, som jo er dybt beklagelig. Men jeg synes altså også, at man har lidt en musikkrise, forstået på den måde, at der er meget, meget få orkestre, som eksisterer mere end et par måneder ad gangen i dagens Danmark. Og folk arbejder ikke så meget med et orkester, så de får sin egen lyd nogensinde. Og det vil sige, at det er måske ikke altid lige interessant for publikum at komme ud på et spillested og høre Hadil og Daller stå med 3 musikere, han har ringet sammen og spille et eller andet, hvor de sidder med næsen begravet i en bog. Det er ikke så fantastisk interessant. Altid i hvert fald. Nogle gange er det gode musikere, nogle gange er det godt, men der er mange ting, man skal konkurrere med som jazzmusiker i dag. Jeg tænker på det store video, biografer. Altså, der er et kæmpe kulturudbud, og den går altså ikke med, at man sidder og begraver sig. Tak skal du have, Lennart. Og jeg tror, de andre i Page One er klar op på scenen, og vi siger naturligvis held og lykke med koncerten i Ronnie Scott i London. Held og lykke med pladeindspillinger og pladekontrakt, og jeg tror, at Page One er klar til endnu et nummer.